Fuck, jeg ryster. Oj. Det er den 17. maj. Klokken den er 10:30 formiddag. Jeg er lige kommet hjem her. Jeg har sat her hele morgenen i en sti her og kigge. Når jeg lige kom hjem, så gik han og græssede hernede. Så tænkte jeg, prøver sgu lige. Jeg har træsko på endnu. Jeg tænkte, jeg prøver lige at tage kammersættet på ud over mit arbejdstøj. Så lister jeg mig ned. Så kommer jeg ind på, er der 20 meter derhen fra ham. Så skyder jeg pil i ham. Løber han ind i skoven. Jeg synes, jeg så, han væltede derinde, men nu skal vi i hvert fald ind og kigge efter ham. Det var bare fedt. Og så med en bue, jeg har lånt af Danage, fordi min egen den er blevet væk i posten. Men den virker. Jeg er højt mand, men det er en Bowtech Invasion. Men vi går ind og kigger. Jeg tror, han er herinde. Han står lige her. Den er 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 20, 21 meter ind til den her. Han står ude af den her. Eller var det her? Han står nok her. Der er blod, der er vildskab. Blod, masser af blod. Jeg skal finde pilen, for det er Hennings. Hennings har pil. Den kigger vi efter bagefter. Nu skal vi se, om bukken han ligger herinde. Jeg tror, han vælter herinde. Ej, det var fedt. Jeg tror, han er flot. Jeg tror, det er en stor buk. Jeg skal ind og kigge der. Bare han ikke herinde. Oj. Perfekt. Ej, det er en fin buk. Og Dalen. Det er en fin buk. Ej, han er ikke ret stor krop. Det er bare... Det er ham 2 år, så jeg har haft gunner. Ja, han er flot. Ej.